I et mørkt og trangt skab boede en liten blå paraply, som hed Pling. Han var altid lukket og ventede bare på regn for føle sig nyttig. Jeg er bare til hjælp, når alt er gråt, sukkede han trist. Højt oppe på himlen boede Sol, en liten solstråle, som skinte hver dag. Ingen liker mig, når det regner, sagde Sol stille. Alle løber og gemmer sig. En dag kom det en stor storm. Pling blev tæt med af vinden, da en liten jente mistede ham. Han fløj højt og landede fast i toppen af et træ. Hjælp! Nogen! Hjælp mig! råbte Pling ræd. Oppe i skyene hørte Sol råbet. Selv om det fortsat regnede, skjøv han skyene forsigtigt til siden og skinte så stærkt han kunne. Lidt etterligt sluttede regnet. Vinden stilnet. Med himlen klarere kunne en liten fugl se Pling oppe i træet. Den fløj dit og hjalp ham løs. Du reddede mig, sagde Pling til Sol. Men jeg troede, du bare kom, når det var pænt vejr. Sol smilte varmt. En ægte ven kommer akkurat, når man trænger det mest. Fra den dagen var Sol og Pling bedste venner. Den ene lyste ovenfra. Den andre beskyttede nedenfra. Og sammen gjorde de dagene lidt vakrere, med eller uden regn.